Stil dig der. Det er simpelthen det. Fedt. Der vil man godt have filmen, ikke? På den udgang der. Ja, ja, ja. Så tænker man. Nu skruer vi lige lidt ned. Jeg vil gerne have den. Filmen. Du vil gerne have den? Ja, jeg køber den. Hvor mange stjerner vil du give filmen? På 1-6. Kan man egentlig give 0-6? Nej. Mogens Rukov gav det Twilight, men det er fordi han er Mogens Rukov. Så giver man en halv eller sådan noget. Det kan man heller ikke. Okay. Som dansk zombiefilm, hvis jeg har 6 stjerner at give af, så giver jeg den 6. Hold da op. Det er den bedste danske zombiefilm, jeg nogensinde har set. Og det er jo det, vi er nødt til. Vi er jo i Danmark. Vi er omkring 5 millioner mennesker. Jeg kan huske, om det er færre eller mindre. Det er mere. Det er lidt mere, ikke? Ja. Hvad hvis du sammenligner den med Super Classico, som er Oscar-nomineret? Som er en dansk film også. Ja, som også er. Så får den 6. Okay.